Hvis du trænger til lidt opbakning for at kan overholde et af de traditionelle nytårsforsætter, så er vores gæst i aften et godt forbillede. Som 35-årig, der røg han 20 smøger om dagen, han var ved at blive halvfed, og han rørte sig ikke særlig meget. 11 år senere, som 46-årig, laver han en kraftpræstation ved som en af de første i verden at gennemføre en 10-dobbelt jernmand. Og en 10-dobbelt jernmand, det er 38 km svømning, det er 1800 km cykling, og det er 422 km løb. Og alt det udførte han på 9,5 døgn. Og for den pragtpræstation, der fik han det her trofæ. Tillykke med det, Søren. Tak skal du have. Det foregik i Mexico. Men hvordan foregik det? Ja, det foregik jo på den måde, at vi skulle starte med at svømme de 38 km. Og det gjorde vi i et svømmebassin. Og når vi så var færdige med det, så steg vi op på cyklen, og så cyklede vi 1800 km på en rundstrækning. Og den rundstrækning, den var 1,8 km. Når så det var færdigt, så var vi klar til at løbe, og på den samme rundstrækning, der løb vi så de 422 km. Men det er jo nogle pudsige afstande. Vi skal lige se på et kort, hvad det egentlig er, hvis vi sådan skulle kigge på nogle kendte størrelser, ikke? Og der skulle komme et kort her, som skulle vise svømmeturen først. De 38 km, det skulle være det samme som at komme fra Nyborg til Korsør og tilbage igen. Og hvor lang tid tog du om det, den strækning? Det tog 17,5 timer. Og nu foregik det jo altså ikke der, det foregik i Mexico, ja. Ikke? Så skulle du videre med cyklingen. Og det vil svare til, at du så kom videre fra Nyborg og så cyklede til Nice. Og hvor lang tid skulle du have til det? Det tog 103 timer cirka. Og så mangler vi lige løbet til sidst. Og det svarer så fra en strækning fra Monte Carlo til Firenze. Ja, og det var jo det, der var lidt af et problem, men det tog 113 timer. Ja, det var jo ret meget. Ja. Hvis nu vi lige ser hele distancen på et kort, det er jo en helt pæn tur, må man nok sige, ikke? Ja, det er næsten ikke til at tænke på. Nej, for du har bare kørt rundt, og vi viser den, så vil jeg godt lige have, at du fortæller, hvad der egentlig foregår. Ja, det vi ser der, det er starten på hele seancen, og der svømmer vi jo i et bassin, som er 50 meter, og man kan se, der er lidt damp der. Det er opvarmet til en 27-28 grader. Det er simpelthen for, at vi skulle kunne holde levenstemperaturen. Og I har sådan en våd på? Ja, og det er også på grund af ikke afgive for mig varme fra kroppen. Når man skal svømme så langt, så er det klart, at der skal man også have noget at spise. Og der kan vi se en amerikaner. Ja, det er næsten ikke til at se, om han svømmer frem eller tilbage, men det er nok mod slutningen. Der er jeg i gang med at tage en Walkman på for at få lidt musik. Det er klart, når man har ligget i vandet der i 15 timer, så kan det godt være rart med noget adspredelse. Der er vi så ved lægen. Lægen han tjekker os, efter vi er færdige med at svømme, og så er det ellers bare med at komme ud på cyklen. Og jeg kan så se, ham der cykler der, han er ved at se, om han kan komme op i fart. Jo. Der er en af hjælperne fra turen, og de er sådan set uundværlige. Han giver mig en seddel på, hvordan overledes jeg er placeret i forhold til de andre. Og da rundstrækningen ikke var mere end de der 1,8 km, så havde jeg kontakt med de andre, og vi kan se, det er min makker Tom Christensen oppe fra Aalborg, der også var med. Og så får I lige en snak. Der er ved at give ham noget massage. Der går jeg så i gang med at løbe, og på det tidspunkt, der går det jo meget fint. Som man kan se der, så skiftede vejret derovre. Det blæste, det regnede, og det med regnen, det var ikke særlig godt for fødderne. Nu skulle det der forestille at være løb? Det skulle forestille at være løb, det blev det ikke til. Nu er vi så nået til slutningen, og det er nok med glæde, det flag, det bliver. Altså, der opstod problemer med benen, det gjorde der, og det var nok det væsentlige, altså, som jeg havde disponeret forkert jo. Lad os lige gå over og se på, hvordan du så prøvede at løse det problem. Ja, det kan vi gøre. Ja, nu siger du har disponeret det forkert. Hvad skal det sige? Kunne du ikke klare det der 422 km til sidst? Nej, det kunne jeg jo ikke. Jeg havde sådan set regnet med, at jeg skulle løbe 110 km om dagen, og det gik godt den første dag, men dagen efter, der kunne jeg kun klare 80 km, og det var altså ikke nok, fordi der kom et par stykker til sidst og overhalede mig, og det var jo ikke særlig rart jo. Så. Hvorfor gik det ikke godt? Gjorde det for ondt? Ja, altså det gjorde det. Altså, det var noget med, at jeg fik vabler i fødderne, og som man kunne se på videoen, så var der jo
der var regnvejr, og det er noget med fødderne, de bliver opløst. Ja, vi har nogle billeder af det. Nu skal du prøve lige at se, hvordan det ser ud. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad man skal kalde sådan nogle fødder der. Kan du genkende vablerne? Nej, ikke sådan. Altså det er klart, at der har været noget, der har skavet der, og det har selvfølgelig gjort ondt. Så, det ser ud som om, at Søren han har lidt hårdt der, synes jeg. Ja, det har vi nok haft på det tidspunkt, men det er jo ikke... Hvad vil du kalde det der? Ja, nu må seancen vist være over. Er det ikke? Det må være dagen efter vi er slut. Jeg ved ikke, hvad det er galt med dig, men sjovt ser det i hvert fald ikke ud. Ja. Jeg synes, du ligner en mand på 80 i stedet for. En på 46. Ja. Det er jo så selvfølgelig nogle af de ting, at man kan gøre anderledes, fordi det tror jeg sagtens, man kunne have garderet sig ved at have trænet nogle længere distancer. Og når jeg så siger længere distancer, så er det altså noget med noget 24 timers løb og noget 100 km. Der skal simpelthen mere til. Ja. Ved du hvad, en af de ting, som du gjorde ved dine sko derovre, det var, at du skulle have plads til dine ophævede fødder og vablerne. Så tog simpelthen skoen, og så klædede vi op her, sådan at... Der, hvor vablerne skulle ud, eller hvad? Ja, altså, så blev der plads til en lille tog her. Foden, den blev stor, den udvidede sig, og så på den måde, så skabte vi så luft. Så skabte du luft på den måde. Men var der til sidst nogle sko tilbage? Ja, der var lidt til at holde sammen på. Jo, det var det. Så, men det var heller ikke, det var ikke en 100 meter spurt til sidst. Nej, det kan man vist ikke kalde. Det gik lidt langsomt, men det så sørme også ud, som om det gjorde godt. En anden ting, som du også har gjort brug af, det er et stykke cykelslange. Ja. Til hvad dog? Ja. Nej, det var ikke min opfindelse. Det var doktoren derovre, Dr. Morates. Jeg har aldrig set det før. Men på et tidspunkt, der var jeg inde ved ham, og så siger jeg til ham, at jeg havde noget hernede, at jeg synes, det gjorde lidt ondt. Og så sagde han, det havde han lige en middel til. Og så gjorde han det, at jeg fik jo selvfølgelig min strømper af, og hvis selv stod hjælpe mig, så kan vi da godt give den fidus videre. Hvad skal jeg så gøre? Ja, du skal tape heroppe, ja. Jeg synes, jeg kan se på dine fødder, at de har det ikke for godt nu, hva'? Det var i november måned, du lavede det her, og de der negle der, hvad kalder du det? Bøgetræerne, de mister også bladene en gang imellem. Bliver det der nogensinde godt igen? Ja. Nå, sådan. Og hvad så? Ja, altså så er det jo sådan, at når man så løber, så vil den her aflaste akillessenen. Og det var sådan set det, der var fidusen i. Ja. Og jeg har aldrig set det før. Det kan da godt ske, det har været brugt, men der var flere, der fik det derovre. Ja. Og det hjalp så. Og så kom vi så den dag længere hen, og så var problemer nok flyttet et andet sted hen. Ja. Jeg prøver lige at strække foden her. Så kan du kan simpelthen ikke strække den mere end dertil. Nej. Det var meget sådan de mange gode råd, der bliver samlet sammen der. Ja, altså man lærer jo noget hver gang, så det er jo selvfølgelig godt, men det har jo været rart med vist inden. Ja. Hvad gør man egentlig for at afhjælpe smerten, når den bliver så voldsom af vabler og akillessener, der er ømme, og man er træt i det hele taget? Hvad gør man rent? Jamen altså, det er jo et spørgsmål om altså at kan finde et eller andet at tænke på. Altså det kan være arbejde, det kan være ens børn, det kan være hvad det vil. Ikke? Og det er nok forskelligt fra individ til individ, hvem der er i stand til at abstrahere fra det. Det er jo klart, altså det er jo en stor fordel. For det gør ondt? Ja. Det gør ondt i fødderne? Ja, det gør det. Ja. Søren, kom lige med herop og snak lidt videre. Ja, jeg tror lige, jeg vil tage mine sokker på. Ja. Ja, i dag er du jo 46 år, men for 10-11 år siden, der var du jo, han har sagt, næsten en træt gammel mand. På et tidspunkt, for øvrigt med Tom Christensen, som var med i Mexico også, så fandt vi på, at vi skulle løbe maratonløb, og det var i 1983, vi gjorde det første gang. Og det blev så til rigtig mange. Jeg tror, vi har løbet 50 maraton sammen, og så skulle vi finde på noget nyt. Og så var der heldigvis kommet jo det med triathlon, som det hedder, ikke? Og det er jo at lave de 3 idrætsgrene, og der havde jeg så lidt af et problem jo, fordi det med at svømme, der var jo ikke noget svømmehaller, dengang jeg gik i skole jo. Så det måtte jeg til at lære. Så du lærer ret sent i livet at svømme? Ja, det... For at kunne udføre det her? Ja, det gjorde jeg. Hvor gammel var du? Jeg tror, jeg var 40 år, altså dengang jeg først skulle til at hitte ud af at crawl. Aha, det må jeg nok sige. Det er jo ret imponerende. Du skal se, Søren, vi har faktisk haft nogle... Jeg synes, det er en stor idrætspræstation, vi her har set, og det er spændende ud fra en fysiologisk synsvinkel, for den viser os jo, hvad det menneskelige organisme kan bringes til at præstere.
Søren har her forbrændt 100.000 kalorier på 10 dage, det vil sige 10.000 kalorier i døgnet. Og når man ser rundt i den øvrige idrætsverden, så svarer det jo nogenlunde til det, Tour de France-rytterne forbrænder i døgnet. De gør det ganske vist i løbet af 5, 6, 7 timer, hvorimod Søren har gjort det over 18 timer. Det viser sig også, at han har en lavere belastningsgrad, end når man sammenligner med cykelrytterne. Og det er måske også forklaringen på, at han kan klare det så lang tid uden væsentlige skader, som der åbenbart ikke har været. Det, der sådan set kan bekymre en, når man ser på denne idrætsgren, det er, hvad med den mangel på søvn, som der jo må være tale om. Han får kun højst 4 timers søvn i døgnet. Og det vil på længere sigt formentlig betyde, at hans centralnervesystem ikke fungerer så godt, og dermed har han langt større risiko for at få skader. Dit centralnervesystem kan gå hen og blive påvirket af det her. Bekymrer det dig, at du hører sådan nogle ting? Ja, det gør det da, men ja, altså det må jeg da sige, jeg er da lidt overrasket over at høre det. Men jeg føler ikke, jeg har ikke haft svært ved at sove, og jeg har ikke haft svært ved at vågne. Har du heller ikke været træt, som han snakker om, at du skulle blive? Nej, ikke det. Altså, jeg vil da ikke påstå, at jeg ikke var træt bagefter, men det var ikke noget. Altså mange tror, at man sover 3-4 dage bagefter. Det gør man slet ikke. Altså, den første, jeg var færdig tidligere om morgenen, og der sov jeg vel 4 timer, og så var jeg op, og så fik jeg vel et par øl og snakke med de andre, og så gik jeg vel på langs igen i et par timer og sådan noget. Og allerede dagen efter tog vi jo ud for at se Nord-Mexico. Ja, kompenserer du for et eller andet, du ikke har i dit liv ved at have det her? Det ved jeg ikke. Det er da muligt. Altså, det er jo svært. Og hvad tænker du på? Jeg tænker på, du har jo sådan set din karriere, du er ingeniør og har sådan set gjort karriere. Er det det? Jo, det er da muligt, det er en kompensation for det. Det ved jeg ikke. Altså, jeg kan kun sige, altså jeg har jo også prøvet at have 2 biler og villa og vokse og ung pige og hvad ellers der er. Og jeg er da lige så lykkelig i dag som dengang, hvis jeg ikke er mere lykkelig. Så det ved jeg ikke, om man kan gøre det op på den måde. Det lyder meget godt. Nu skal du op og sætte en af dine fødder i cementen. Jo, tak. Og Søren, inden du lige tager skoen af, så vil jeg da gerne lige sige tak, fordi du kom. Og jeg ved, at du satser på til næste år at gennemføre en 10-dobbelt Ironman som den bedste. I år blev det nummer 5. Ja, det er målet til næste år. Og det regner du med, du kan? Ja, da. Okay, så synes du skal sko og strømper af og sætte din fod i cementen. Tak. Ja, hvis man har viljen, så kan man åbenbart meget mere, end man tror. 3. halvleg er tilbage på næste mandag. Hej så længe. Så må du godt skynde at komme op med.